Kom nu i gang. Udsendelsen starter nu. Ja, så travlt har vi det heller ikke. Velkommen til TV Løgn. I dag skal vi snakke om klimaforandringer. Vi har 2 gæster med i dag, som har hver deres mening om klimaforandringerne. Vi skal blandt andet se nogle klip fra tidligere i dag, hvor vi var ude ved et kulkraftværk. Vi har været ved nogle vindmøller, og til sidst var vi også på Grønland for at snakke om isbjørnene. Og så vil jeg meget gerne sige velkommen til Bent og Susie. Dag, jeg hedder Ben. Jeg er 21 år, og jeg er mekaniker. Goddag, jeg er Susie, og jeg er 22 år gammel, og jeg er danselærer. Vil I se et af mine tricks? Vi er simpelthen nødt til at få gjort noget med alt det klimaforandring. Det er simpelthen så dumt. Man har allerede glemt vinteren, mand. Det var mindst en meter sne, mand. Ej, det var altså nu ikke helt rigtigt. Altså, det har jo også noget med klimaforandringerne at gøre, at vi får mere sne. Ja, det kan du have ret i. Og nu vil vi gerne kigge på kulkraftværk fra tidligere i dag. Nu er vi taget ud til kulkraftværket, og nu vil jeg gerne høre din mening, Bent. Jeg elsker kulkraftværket. Det er ligesom en røgmaskine, mand. Og nu vil jeg gerne høre din mening, Susie. Jeg synes altid, at kulkraftværk er det der værre svineri. Jeg synes, at vi skal erstatte det hele med vindmøller og solenergi. Ej, det mener du altså bare ikke, mander. Nå, whatever. Lad os komme videre til vindmøllerne. Så er vi taget ud til vindmøllerne. Nu vil vi gerne høre Susies mening om vindenergi. Jeg synes, at vindmøller er gode, for de producerer ren energi. Og nu vil jeg gerne høre Bents mening. Hvad, mand? Jeg synes, vindmøller, mand, de er så grimme. De ryger ikke engang, mand. Hvad, mand? Hvad vil I gøre, hvis der ikke er en vinder, mand? Vil I leve uden lys, mand? Det er jo for dumt, mand. Jeg synes, det er fint. Så kan vi også bruge solenergi og andre grønne energier, som er gode for naturen. Og nu vil vi gerne over til isbjørnene. Hvordan mener du, man kan redde isbjørnene, Bent? De er nu så farlige, mand. Det behøver vi ikke tænke på, mand. Okay, hvad vil du så gøre med al den is, der smelter og bliver til vand, som nok kommer til at oversvømme store dele af verden? Det har jeg ikke tænkt over, mand. Det finder forskerne nok en løsning på, mand. Og velkommen til dig, Susie. Nu vil jeg gerne spørge dig om, hvad synes du om, at isbjørnene er ved at uddø? Jeg synes simpelthen, det er så synd for isbjørne, at de alle sammen skal dø, hvis alle mennesker ligesom bare var som Bent. Jeg kan simpelthen ikke have det. Og tak til dig, Susie. Hvis jeg skal være helt ærlig, holder jeg mest med Susie. Jeg tror, Bent han var helt galt på den. Men whatever. Det var nyhederne for denne gang.